Nu står i dag på brygger. Ja, hvad er en bryg? En bryg, det er en måde at vise et tal på ved hjælp af en division. Det vil sige, at vi har en tæller over en nævner. Vi kan lige prøve at vise med et eksempel. Her har vi en pizza. Den deler vi op i 5 dele. Vi kan kun spise 3 stykker af den. Det skraverede område her. Hvor mange stykker har vi spist? Ja, det må så være 3/5, da tretallet markerer det skraverede område, som er 3 dele af hele pizzaen. Hvis vi så kigger på, hvad vi ikke har kunne spise, jamen det er så 2/5, da det er tallet 2, der er tilbage. Hvis vi kigger på formlerne for bryg, så er der nogle få simple formler, jeg vil præsentere for jer. Jeg vil præsentere at forlænge en bryg. Det vil sige, at vi har noget A her over noget B, og det vil gerne forkorte eller forlænge. Det vi forlænger det så med, det er, at vi siger A gange med dem, vi forlænger med, og det samme i tælleren og nævneren. Hvis vi derimod vil forkorte den, så har vi stadigvæk det her A divideret med B, altså tælleren over nævneren, men her, der vil vi ikke gange, der vil vi dividere med C i stedet for, fordi vi vil gerne gøre den mindre, end hvad den er. Jeg vil også vise jer, hvordan man kan lægge sammen. Det kan man, hvis man har man har A over B plus C over D. Der har vi 2 brøker, vi kan lægge sammen. Det vi gør, det er, at vi siger A gange med D. Det skal så plusses med C gange B over B gange D. Her kan vi se, at vi har ganget på kryds i tælleren, hvor i nævneren, der ganger vi med kun nævnerne. Hvis man skal gøre det med minus, er det bare plustegn, der bliver lavet om til et minus. Vi kan lige prøve at tage et eksempel på, hvordan man lægger dem sammen. Hvis vi har 3/4 plus 2/8, det skal vi have lagt sammen. Så det vi siger, det er, at det her over, det er vores A. Den nedenunder, det må så være B, C og D. Det vi skal, det er, at vi skal have ganget A og D. Altså vi skal have ganget dem her sammen. Så vi skriver op, parentes først, 3 gange 8, parentes slut. Da det er et plusstykke, så skal vi have et plus imellem de to. Så skal vi have den anden vej krydset. Der siger vi så 2 gange 4, parentes over. Det må så være dem hernede, vi skal have. Det er 4 gange 8. Det er lige med. Her tager vi tælleren, nævneren først. 4 gange 8, det må være 32 over 3 gange 8, det er 24 plus, det er 32 også. Dette her kan så forkortes til 1, da 32 delt med 32 giver 1.